Voks, ørevoks og tørre kløende øregange er et almindeligt problem for mange, især for personer, der bruger høreapparater eller hovedtelefoner, eller for dem, der bruger bomuldsbinde til at rense ørerne. For eksempel, når man bruger in-ear hovedtelefoner eller indsætter andre objekter i øret, er der stor risiko for, at voksen presses længere ind i øregangen. Dette kan på sigt føre til en voksprop. Vaxol blødgør og fjerner ørevoks, samtidig med at det fugter og beroliger tør hud i øregangen. Vaxol kan anvendes både forebyggende og som behandling af voksproblemer. Vaxol indeholder farmaceutisk renset olivenolie med tilsætning af renset mineralolie. I udviklingen af Vaxol blev det opdaget, at tilsætning af mineralolie havde flere fordele. Det blev konstateret, at det gjorde Vaxol mere effektivt til at opløse ørevoks og lette transporten af voksen ud af øregangen. Sprøjtbarheden blev også forbedret, hvilket gjorde produktet lettere at påføre. Olivenolie, fremstillet efter farmaceutiske standarder, er både renset og raffineret, hvilket betyder, at lugtstoffer, farvestoffer og allergener fjernes. Den indeholder fedtsyre, hvis unikke egenskaber gør Vaxol naturligt smørende og effektivt. Vaxol har en patenteret sprayflaske, der jævnt og tyndt fordeler olien i øregangen, hvilket gør det nemt at bruge. Vaxol er det eneste oliebaserede øreprodukt, der er godkendt under MDR-lovgivningen, som kræver dokumentation for effektivitet og sikkerhed. Ved behandling af vokspropper doseres Vaxol med 2 sprøjt i det berørte øre, 2 gange dagligt i 4 til 5 dage. Hvis voksproppen ikke er opløst, anbefales det at gå til læge for øreskyldning. Vaxol er også fremragende til at forebygge tilbagevendende vokspropper. I sådanne tilfælde sprays produktet 1 gang i det berørte øre, 1 til 2 gange om ugen. På denne måde blødgøres voksen, og den undgår at klumpe sig sammen til en prop. Vaxol kan også anvendes som en beskyttende barriere, hvis du har problemer med at få vand i øregangen, for eksempel når du tager brusebad eller svømmer. En sprøjtning i øret skaber en beskyttende barriere i øregangen, hvilket gør det sværere for vandet at blive siddende. Små børn kan have en overproduktion af ørevoks. Brug ikke bomuldspinde til at fjerne overskydende voks fra et barns ører. Spray i stedet Vaxol 1 gang om aftenen og lad det virke natten over. Om morgenen kan du forsigtigt tørre det ydre øre af barnet med papir. Det er så enkelt. Vaxol anbefales til voksne og børn fra 1 år, indeholder ca. 180 spray og har en holdbarhed på 12 måneder efter åbning, hvilket ingen andre oliebaserede øreprodukter har. Vaxol er det eneste oliebaserede øreprodukt, der er MDR-godkendt.